Hej og velkommen. Jeg vil lave en tutorial på, hvordan man laver det i Paint, som jeg viste henne i skolen. Så først finder jeg Paint-programmet. Det næste jeg gør, er at normalt, det vil jeg have den i full screen, men for at de skal kunne se mit ansigt, så gør jeg det første man gør, er at man tager i siderne, og normalt der vil man skulle trække den hele vejen herned, fordi man var i fuld skærm, men i dag, for at kunne se mit ansigt, tager vi det kun herned til. Så gør man det, at man trykker Save As. Se, det var fra den sidste video jeg lavede. Man skal lave en folder gennem et sted I kender, og så kald den for Clip Art 1 for jeres første projekt. Og så kalder I den første for 1. Så åbner I Paint igen. Ja, det er rigtigt. I skal have 2 Paint-programmer åbne. Og se om I kan få den til at passe med den anden. Ja, det er meget nemmere for jer, fordi I skal bare have den i fuld skærm. Så skal I gå ind og åbne den I lige har lavet. Ja, nu har I den samme fil åbne i 2 Paint-programmer. Den skal I så trykke Save As. Så hvordan jeg gjorde det. Gå herop, så trykker I Save As. Den kalder I for B1. Det næste I skal gøre, det er at I skal trykke på malerspanden og vælge en farve. Jeg vælger den her farve. Så går I hen til jeres anden. Det kan være ved at trykke hernede og vælge den anden, ikke? Og så vælger I en anden farve. Jeg vælger brun. Næste jeg skal gøre, er faktisk at jeg skal gå ind og vælge kontrolpanel. Det gør jeg ved at trykke på den her flag hernede i hjørnet. Trykker jeg kontrolpanel. Så finder jeg den der hedder mouse. Eller mus, hvis man har en dansk computer. Og så skal man sørge for at den her den er slået til. Det skal I huske at slå fra når I er færdige. For ellers så kan det blive noget værre rod. Så husk at slå det fra når I er færdige. Men det skal være slået til mens vi leger med det her. Godt. Så skal I gå op her og trykke på pilen her. Så skal I trykke på Freeform. Så skal I trykke på pilen en gang mere. Så skal I trykke på Transparent Selection. Det I skal gøre nu er at I skal gå hen på Color 2. Og så skal I vælge den farve I har lyst til. Så kommer det specielle. Nu holder I musen inde 3 sekunder. 2, 3. Så giv slip med knappen. Nu skal I føre musen uden at trykke på knappen helt hen i siden. Så skal I føre den helt ned. Også helt uden for billedet. Så skal I føre den helt hen og stadig uden den kommer ind på billedet. Helt op. Og så skal I tage den lidt ned igen. Og så mal det I har lyst til. Jeg maler en eller anden mand. Så har han en næse og en mund. Hugtænder. Og så skal man sørge for at slutte det samme sted som man startede. Når man er derhen, så trykker man på venstre museknap igen, ikke? Så skal man trykke højre klik. Og så trykker man Cut. Whoopty, så kommer det man har malet frem. Det I skal gøre nu, det er at I skal gå ind i B1. Så skal I gå op og trykke på Color 2 og finde jeres farve. Det var rød. Helt specielt for allerførste gang I er herinde, skal I også huske at trykke her og trykke på Transparent Selection eller gennemsigtig markering, hvis det er på dansk. Så trykker I på Select-boksen, og det behøver I heller ikke gøre anden gang. Så trykker I Paste. Nu kommer jeres billede også herind. Hvorfor alt det pjat?
får I at se, vent, er tålmodig. Nu skal I huske at gemme. Det kan man gøre ved at trykke save. Man kan også bare trykke Ctrl S. Så skal I gå tilbage til jeres anden. Det var hernede, hold musen over, så trykkede jeg på eneren. Og så skal I huske at gemme den også. Op og tryk save. Det I skal gøre nu, er at I skal vælge en ny farve. Så skal I gøre det hele igen, og det gør jeg bare lige hurtigt. Holder musen inde 3 sekunder. Giver slip med musen. Ud i siden. Sørg for ikke at ramme museknappen helt ned. Helt hen. Uden. Og man kan lige trække sin mus lidt skråt nedad, for at sørge for, at man ikke kommer ind helt op. Og så begynder man at tegne. Så nu får man noget pumper. Sådan her. Okay. Og så hen der, hvor vi startede. Og så må man trykke. Og nu skal man huske det. Højre klik. Trykke cut. Så går man hen i den anden. Musen over der. Nu skal vi ikke til at lave det med select. Nu er det hele styr på det. Nu skal vi bare vælge en lyserød farve. Så skal vi højre klik. Paste. Og der kan I se, nu sker der noget, I ikke troede ville ske. Og det bliver federe og federe. Bare vent og se. Men vi skal huske at gemme. Nu skal I ikke trykke save. Det skal I ikke trykke. I må ikke trykke save. I skal trykke save as. Og se, den er allerede markeret, så I skal bare trykke B2. Så går I tilbage til 1'eren. Og der skal I også trykke save as. I må ikke trykke save og trykke 2. Så gør I enter for at gemme. Og det gør I igen. Nu gør jeg det bare lige hurtigt. 2, 3. Så vil jeg nemlig vise jer, hvordan man ikke må gøre. Og sådan. Så højreklik. Cut. Musen over. Ind B2. Under vælge grå. Hvilken grå var det nu? Prøv at tryk paste. Det var den rigtige. Hvis det ikke var den rigtige, så kunne man lige gå op i ja, tryk Ctrl Z. Det er det samme som at trykke på tryd. Man kan også finde fortryd-knappen. Den ved jeg bare ikke hvor sidder. Så jeg kan trykke Ctrl Z. I skal bare sætte den ind. Jeg håber ikke, det forvirrer jer. Det skal det ikke gøre. Nu skal vi gemme. Den kalder vi for B3. Vi går tilbage til 2'eren og husker at gemme den som 3. Nu skal man ikke gemme der. Nu skal man gemme som. Yes. Nu vil jeg vise, hvad man ikke skal gøre. Nu vælger vi lige en ny farve. Det skal man selvfølgelig også huske. Det er vigtigt. Og man må ikke vælge en farve, der har været før. Så går det helt galt. Vi vælger blå. Den har ikke været. Holder musen inden 3 sekunder. Så går jeg ud til siden. Helt ned. Helt hen. Nej, ved du hvad? Kommer lige til at gå lidt ind. Og det bliver grimt. Det må man ikke. Så man kommer til det. Vi skal lige have styr på starten. Så der. Men hvordan starter man forfra? Fordi nu har vi lavet fejl. Det dur ikke. Så trykker man. Man slipper lige, tager en pause, hånder op. Så trykker man på den her select-knap. Vupti, så går det hele væk igen. Godt. Prøver jeg lige at vise en ny fejl, man kan lave. Og læg mærke til, når man valgte grå farve, kan man ikke se, hvad man tegner. Det er faktisk rigtig dumt at vælge den grå farve de første gange, man laver det her. Nu fik jeg lavet en rigtig start. Men husk nu, det er fordi den grå farve ikke kan se, hvad jeg tegner. Nu laver jeg en anden dødssøn. Jeg krydser min egen streg. Det gør jeg nu. Det bliver rigtig grimt. Det holder man sig væk fra. Så vi trykker, starter forfra ved at trykke på select. Ja, det ved jeg så ikke, hvorfor den ikke vil nu. Bare bliv ved med at trykke på den, indtil det virker. Hold inden i 3 sekunder. Hen, ned, hen, helt op. Derhen, hvor man vil starte med at tegne. Nu tegner jeg.
Og jeg har lavet en rigtig smuk tegning. Og nyt hår. Det er rigtig dumt på et velbrug. Og ved du hvad? Så kommer jeg sgu lige til at trykke på knappen, fordi jeg ikke bliver opmærksom. Whoopty. Nu skal vi se, hvor grimt det her det bliver. Der kommer sådan en helt lige streg her. Den kan vi ikke bruge til noget. Den er grim. Så hvordan var det, man gjorde, når man lavede en fejl? Man trykker Ctrl Z. Og hvis man kommer til at trykke 2 gange, som jeg lige gjorde, trykker man på Ctrl Y, indtil man er det helt rigtige sted. Og nu laver jeg bare lige til slut slik på knappen, en helt rigtig en, og så slutter jeg den ind til siden, ned, helt hen, helt op, derinde hvor man starter, maler noget, giver ham det seje plommer, hvor jeg havde tænkt, hvis det er sejt, altså, det kan godt være, man synes det er grimt. Jeg skal også have en tunge. Sørg for at ikke krydse min streg, det må man ikke. Hen, slutter der hvor jeg skal slutte. Trykker højre klik, cut, hen i den anden, trykker på den anden, finder blå farve, det skal være color 2, det burde ikke hindre sig. Højre klik, paste, nu vil I se, nu bliver det fedt. Gem som, det hedder save as på min computer. Godt. Og man går tilbage til den anden og trykker her. Gem som. Kalder den 4. Gem. Og det aller sidste jeg vil vise jer, det er hvordan det hele kommer til at se ud. Og jeg har gemt mine under billeder, clipart, og det er en gammel noget jeg har til at ligge her. Gå ind i mappen. Højre klikker her. Se her. Åbn med et andet program, Photoviewer. Så der her. Måske bare til højre. Og hvis I har rigtig mange billeder, bliver det rigtig sejt. Og det var min video. Og så må I have en god dag. Så håber I får lavet nogle rigtig fede projekter.
When I met you, you were so unique. You had a little thing I'd love to keep, and every movement carried much mystique. I knew right then I'd carry on. To you I knew my heart belongs. To know you give me something, something that nobody else can give. And my heart started thumping. You know now you're the one I truly know I dig. Like the sunbeams from a perfect summer day. Heaven only seems a step away. When I'm with you, I just celebrate. I'm hoping my message gets through. There's never been someone like you. I had nobody but on you I lean. 'Cause you got these little things that I know I've never seen. You know now you give me something, something that nobody else has got. And this love that I've been wanting, oh baby, it's turning out to be too fast to stop. You know now, ooh, you give me something, something that nobody else can give. See my heart and started thumbing. You know, babe, you're the one I truly know I dig. Will you give me something? Ooh, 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 will you give me something? You give me something that nobody else can give. Will you give me something? You give me something that nobody else can give. Will you give me something? Ooh, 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 will you give me something? Jacqueline was 17, working on a desk when I, for a pit above a spectacle, forgot that he'd wrecked a girl. Sometimes these eyes forget the face they're peering from, when the face they peer upon, well, you know that face as I do, and how in the return of the gaze she can return you the face that you are staring from.